Come. Yeah, the growler. Come. Come. Oh, boom. Op igen. Op at kravle. Du er så dygtig. Oh, jamen, det... det der er du også dygtig til. Ja. Nu kommer du. Nu kommer du herhen. Skal jeg så... Bliver du ked af det, hvis jeg rykker mig? Kom. Kom herhen.